I har været samlet inde i omklædningsrummet og haft mulighed for lige at vende det her sammen. Hvad siger I til det her resultat? Det ender sagde vi ikke så meget. Vi ved godt alle sammen, at vi ikke kan bruge det til så meget. Hvad føler du? Jeg er skuffet. Altså, det siger sig selv. Vi kom her efter en sejr, og det fik vi ikke. I skaber den største del af spillet. Det er også jer, der skaber chancerne. I op mod en utrolig målmand, der tager, jeg ved ikke hvor mange, 100% chancer. Hvordan er det at være med i sådan en kamp? Jamen altså, vi vidste, det var et svært sted at spille. Og vi vidste, at vi skulle gå ud og give alt, hvad vi havde. Og det synes jeg også, vi gjorde, men vi får ikke lukket dem ned. Og de må for alt i verden ikke score efter 90 minutter. Det må bare ikke ske. Hvad sker der med Liverpool i den her sæson? Ja, måske nok spørge om. Hvis jeg havde svaret, så tror jeg var en klog mand. Og dig selv, jeg har læst i en engelsk avis i dag, at du næsten ikke kunne sidde ned i flyveren på vej hertil i går. Hvordan kunne du så overhovedet spille i aften? Ja, den blev bedre. Ryggen er blevet bedre. Jeg havde et lille tilbagefald her de sidste par dage, og det var ikke så godt, men den blev hurtigt bedre, heldigvis. Jeg hørte Rafa Benitez lige viske til mig, så siger han, den er overhovedet ikke død, den her. Vi kan sagtens komme videre. Den ukulige optimisme, han har, deler I også den med ham? Jamen, nu er vi nødt til at være positive, ikke? Og se fremad. Det var en lidt ærgerlig kamp. Også den måde, den blev afviklet på. Altså, jeg synes, den ikke for, at det skal være en undskyldning eller noget, men jeg synes tit, de bliver fløjtet ihjel sådan nogle kampe i forhold til det, vi er vant til. Men det må vi lære af, og det må vi prøve at tage til eftermæle og prøve ligesom at komme ind i sådan nogle kampe også. Der er ikke noget flow i spillet overhovedet, og der er ikke meget kropskontakt, før der bliver fløjtet frispark, og det er noget, vi skal lære. Det har jo lidt været en tradition de senere år at se et Liverpool-hold, der har holdt spændingen helt til sidst med at komme videre i 8. delen. Ikke? Hvorfor er det skal være sådan hos jer? Jamen det undlader vi også helst. Altså, det er måske for meget til sidst nu. Der skal i hvert fald ske et mirakel eller to, hvis vi skal gå videre. I vores studie er der selvfølgelig, det kan du forestille dig, blevet talt meget om, hvad der sker med Liverpool, og vi har jo også nogle folk, der følger Liverpool meget tæt. Hvad er det, der er den basale forskel på jer i år og sidste år? Er det tabet af Xabi Alonso, som man taler så meget om? Jamen, jeg synes, jeg svarede meget godt på det før. Altså, hvis jeg vidste det, så ville jeg være en klog mand. Hvad skal der ske nu? Jamen, altså nu alle er skuffede, og man skal være skuffet som fodboldspiller, hvis man smider en sejr væk i sidste minut. Det er bare ikke godt nok, og vi skal selvfølgelig komme os over det her så hurtigt som muligt, og så videre i Premier League i weekenden. Hvis det skulle ende med, at I ikke kommer videre i Champions League, hvad kommer det til at betyde for klubben, tror du? Jamen, det er selvfølgelig en negativ ting. Altså, vi skal være med, hvor det sker, og det er nogle mål, vi har sat os, og det er ikke godt nok, hvis vi ikke gør, men så må man tage den derfra og komme videre i de turneringer, man så kan være med i. Held og lykke med det, og pas godt på ryggen. Jo, tak.